Simon Poulsen, hvad er det for en bold, du står med? Jamen, det er selvfølgelig en FC Savannah-bold, som jeg sender en autograf på. Vil du sende en autograf? Selvfølgelig. Simon, et godt bud på Cameroon. Hvordan løber man fra Eto? Ja, jeg ved ikke lige, om man løber fra ham. Man er jo rimelig hurtig, må man sige, men så må man spille ham på en anden måde. Okay, og et godt bud på et dansk resultat? Jamen, et godt dansk resultat er generelt bare en sejr. Og om det bliver 1-0, eller 10-0, eller 2-1, det er sådan set ligegyldigt. Men en sejr. Okay, lover du et mål til, til Danmark, og dermed også et mål til FC Savannah? Det er klart, jeg skal i hvert fald gøre mit bedste. Et mål eller et oplæg sådan, så for FC Savannah selvfølgelig. Okay. Tak skal du have. God kamp. Jo, tak.